Så er der blevet tid til en ny omgang nem mad med Pasval. Lad os prøve at se, hvad han har gjort klar til os i dag. En af de her klassiske ting, som oftest vælger folk rigtig mange problemer, det er jo nemlig pocherede æg. Og der findes jo et hav af retter. Æg Benedict, æg Florentin, der findes jo et hav af forskellige. I dag vil jeg bare lave skønt pocherede æg med stuvet spinat, parmesanost og brødchips. Klassisk, artig, velsmagende ret. Jeg vil vælge at vise jer den svære måde at gøre det på, og så vil jeg vise den her måde, hvor vi måske snyder en lille smule, men vagt, hvor vi alle sammen kan komme overens med det derhjemme. Vand, masser af salt, og så eddike i vandet. Vand op og koge, og så trækker man det ned, så man holder lige under kogepunktet. Det er 100 grader, så lidt under, så vi er nede på det der 5-96 grader. Skal man have et termostat og termometer? Det kan man sagtens. Man kan sagtens sætte en lille termometer i, eller en måler i. Og så slår man altså simpelthen ægget ud i, kunne man gøre det i en lille glasskål, så man kan se det. Og hvad er hele hemmeligheden så? Jamen det er simpelthen at lave bølger, lave vibrationer i vandet. Og det gør vi sådan her. Og så tager vi en lille ske. Og så sætter vi vores æg ned med lidt modstand her, og så lader vi det køre med rundt. Og der sker det nu, at æggehviden samler sig hen omkring blommen. Og hvornår ved man, det er færdigt? Er det på tid? Det er meget, meget på tid, og et pocheret æg 5 minutter. Så er den næste. Lidt smule olie i filmen. Salt og peber. Kan vi også få proppet ind i blommen her, eller ind i ægget. Det kan vi jo normalt ikke, når vi har det på den anden måde, så skal vi krydre i overfladen. Og så tager vi ægget. Slår det ned i filmen, eddiken, og så samler vi det. Og så er vi klar til at pochere et stykke æg i film, olie, salt og peber, og så drøner vi ned i. Men en ting det er, at det her det er nemmere, Thomas. Er der noget spasmæssigt, hvor du vil sige, okay, så brug heller kokketeknikken, eller går det her? Nej, det er kun blærerøv, det andet. Det andet her, det er den sikre. Du får den samme smag, du putter eddiken ind i, du gør det hele. Det er bare at vise, bare fordi du kan. Mens jeg står og pocherer, så går jeg i gang her med vores stuet spinat. Jeg elsker løg. Lidt små mini-porer er også godt. Start med lidt olie, så kan vi altid tilsætte smøren undervejs. Vi sorterer det lige lidt af. Og mens det lige sådan står og simmer lidt, så tilsætter vi spinat. Og det er jo lynhurtig tilberedning, mens ægget står og hygger. Og kun til man lige sorterer løgene, for lige at få det stærke væk fra løgene. En lille smule piskefløde, naturlig fedtindhold, salt og peber, og så rive lidt parmesan hernede i såsen. Hvis ikke man er til stude spinat, Thomas, hvad kunne man så ellers tage som selv? Jeg synes jo, at med æg, der synes jeg, at en cremesauce er lækker på den ene eller anden måde. Men hvis man ikke er til det, så kan man også bare lave lidt, måske nogle ristede svampe på en toast, og så lægge ægget ovenpå. Det kunne også være lækkert. Så er man ude over alt det sovs der, hvis man ikke er til det. Og jeg tror, vi sådan er ved at være klar til at kan se på, om lige op og mærke, at vi har ramt rigtigt, og man kan se, at blommen den er stadigvæk skønt blød. Det giver simpelthen efter. For vi har to forskellige æg. Så her har vi den stuede spinat med de små porer, skalotteløg. En lille smule sauce, smagt til med parmesanost. Lige overfladekrydre det. Hvis man har noget daggammelt brød, man lige rister i ovnen med en lille smule smør på, så synes jeg, det passer helt vildt godt til sådan en gang æg. En lille smule mere revet parmesan henover. Og så har vi vores snydeæg, om man vil. Den, der er pocheret i filmen, hvor vi slog den ud. Og nu åbner jeg den op. Kan fornemme her, at hvordan viden har samlet sig omkring blommen. Lægger den op her. Lukket helt til her. Skøn videre henover. Og vi gør det samme i anretningen her. Skønt parmesanost udover. Velkommen. Det var den her, hvor ægget gik direkte ned i vandet, hvor der var eddike og sand. Er der nogle teknikker eller bare et eller andet, der altid går galt for dig i et køkken, så send os en mail. Adressen står på skærmen lige nu. Skriv lige i emnefeltet, hvordan lykkes det. Så tager Thomas Pasval fat i det og viser, hvordan det skal gøres. Nej, det stikker jo helt af det der. Jamen er det ikke det? Jamen jeg synes det. Jeg synes, det ser rigtigt. Se, blommen har lige sat sig sådan lige